Velkommen til den her tips og tricks, hvordan du egentlig kan spotte, om en e-mail er reel nok, eller om det er fup. Her er det DK Hostmaster, eller også det, der hedder .dk i dag, som står for domæne, registreringer, danske domæner og ansvar øverste myndighed. Så det er jo sådan en, man normalt tror på. Den her mail her, der kommer så kære support, dit opsagt om abonnement er ikke længere aktivt, så vil det jo gerne have folk til at klikke her. Gendanne domæne i DK selvbetjening her. Og så hvis man sætter musen henover her uden at trykke, og sætter den henover, så kan man se nede i venstre hjørne, at her står der http://alpeextreme.kz. Og det der .kz, det er jo altså et andet domæne, et eller andet kz alpeextreme. Det er i hvert fald tilsyneladende det, det viser her. Og ja, skal man trykke på sådan en link? Nej, det skal man ikke. Hvis man bare er det mindste i tvivl, så skal man lade være. Fordi det er jo højst sandsynligt hacker, og de kan komme til at installere ting på ens computer, hvis man ikke har opdateret sit antivirus. Så lad være med det, og fortæl dem du kender, at der er sådan en her i omløb, enten via Facebook eller LinkedIn, men lad være med at sende den her med, så folk kan komme til at trykke på den, og så bare slet mailen. Det var det. Ha' en god dag.